Det var den der meget, når man kom op, det var en meget, meget stejl bakke, ja. Så kom man derop, så var belønningen skygge og noget køligt at drikke. Ja. Vi har været på rigtig mange rejser. Vi har kørt i bil rundt i USA, vi har cyklet i Kroatien, vi har været rundt og oplevet mange ting. Ja. Nu rejser vi ikke så langt mere, men det skal nok komme igen, fordi det vil vi. Ej, hvor ser du godt ud. Ja, det gjorde det. Det gør du stadig. For 1,5 år siden, der fik Bo en blodprop. Blodproppen sad i højre side af hjernen, så det fik den betydning, at han er lammet i den venstre del af kroppen. Jeg kan gøre det, jeg plejer at gøre, inden jeg bliver syg. Bo er ramt også det, der hedder kognitivt. Det betyder, at han har fået det, der hedder en opmærksomhedsforstyrrelse. Der skal ikke så meget til at aflede ham. Han mister nemt koncentrationen, og så er han ekstremt træt. Det er noget skidt. Men jeg lever med det, fordi det er jo, der er ikke andre muligheder. Sidste gang var det dig, der kørte. Så må det være min tur til at køre næste gang. Det er det. Nu må jeg se, om jeg tør det. Selvfølgelig gør det. Livet slutter ikke, fordi man bliver ramt af en blodprop. Der er mange ting, der forandrer sig, men det slutter ikke. Så allerede mens han lå på sygehuset, der nægtede vi at opgive alle de aktiviteter, vi havde gjort hele vores liv. Så Bo han kom i kørestol, og så kørte vi ned på den nærmeste café. Det var dejligt. Det var spring i, hvad skal man sige, et kvantespring ude i det nye liv, vi skulle have. Det starter med, at man drikker et halvt glas dansk vand og efterlader resten, og så må man gå igen, fordi så melder trætheden sig, og det bliver for overvældende og for mange indtryk for Bo. Men efterhånden, så er det også en træningssag, så efterhånden, så magtede Bo også at kunne mere og mere, og det gjorde jeg jo selvfølgelig også. Det store gennembrud var, da vi tog skridtet og tog et hotelophold i Køge. Køge er godt nok ikke Kroatien, men det smager af fugl, og vi trodsede brostenene på Køge Torv og gik tur der, hvor jeg skubbede kørestolen hen over brostenene, og Bo blev bumpet afsted. Men vi gjorde det, og det var en sejr. En kæmpe sejr. Det var fint. Det var en turisttur. Det er den nye havnepromenade. Ja. I Malaga, ikke? Jo. Vores mål, det er jo selvfølgelig at komme til udlandet igen. Vi vil stadig ud at rejse. Vi vil stadig det store skridt ud at flyve. Og til efteråret, så er vi modne til at komme en tur til Malaga. Det glæder mig helt vildt. Ja. Hvor vi ved, at det er en af de mest handicapvenlige byer i verden. Vi kender Malaga, og det er noget af det, der betyder allermest. Det er, at vi har en tryghed i det sted, vi kender. Vi kommer ikke op til borgen igen. Nej, det kan vi ikke. Vi ikke køre stolen. Nej, vi tager en taxa derop. Det kan vi gøre. Man skal ikke give op. Man skal tage nogle små skridt. Man skal åbne verden lige så langsomt og lige så stille og roligt i det tempo, man kan. Og vi er ikke ens alle sammen. Vi kan ikke det samme. Men det vigtigste er at prøve. Flot. Det er hårdt arbejde. Det er drønhammerende hårdt arbejde. Der er kun en vej, det er fremad. Så kører det.